Rabbits are cool. Det her, det er min kanin. Ja, Stines kanin. Ja, der sidder også en derovre. Den kommer vi til. Pjuske, hun har lidt ondt i maven nu. Ja, det er derfor, der lige er lidt deroppe på huset. Og hendes bur, det er også de der piller, vi snakkede om, og vi anbefaler, at de brugte. Ja, det er også de der piller. Og de der Emilie havde, dem kan man altså også få i en kæmpe stor pose. Man kan få dem til kaniner, marsvin, hamster, papegøjer og katte. Og man kan, Stor pose. 40 liter i den der. Vi bruger dem, fordi at vores kaniner har sådan et langt pels, så det hænger fast. Ja. Pjuske har en vandskål. Og det var det, vi snakkede om, man kunne bruge en vandskål. Ja, fordi Da Stine købte dem, hun så kan ikke finde ud af at at drikke dunke eller drikke. Så har hun mad. Pjuske, hun får sådan noget festival her. Det er det dummeste, I kan give jeres dyr, men det er fordi, de vender sig til det. ja, og så kan man ikke rigtig skifte mål. Så får hun blandt Og det lidt ser af det her. det ser sådan her ud. Nej, for det er marsvinmaden. Ja, men altså, det er også marsvin. Stines marsvin, det er... Ja, marsvinene må gerne. Fordi de får agurker og alt sådan noget. Og det har de vist lige fået. Ja. Nå, så får hun sådan nogle her. Det er nogle, vi har fået. Det er sådan nogle, vi prøver at skifte hende over på. Og så får hun de her. Det er som Emilies kaniner Det er dem, også vi fik viste lidt jer i af. den anden film. Ja. Det er de store runde. Ja, det er rigtig godt. Okay. Så har Pjuske skide. Det er Et toilet. Ja. Og der er tisseren, det er sådan nogle her, I bruger. Det er det er også sådan nogle kattegrus. sten, ja. Kattegrus. Den tømmer hun sådan cirka hver anden dag. Ja, hver dag, hvis det er slemt. Eller, Hvis det, så når det trænger. ja, Sådan kan jeg lige nu bare sige. trænger det ikke helt vildt meget. Men, Det gør vi senere. ja. Det her, det er spisehø. Det er spiseligt hø. Ja, og det kan du købe Pet World, og så kan du få Det kan sådan man noget næsten... smag i. Ja, Nogle det er forskellige smag. Du kan faktisk ikke rigtig købe dem mange steder, men Men nede i Pet World, og det er også god, men der kan man så til gengæld ikke købe dyr. Der kan man kun købe. jo, det kan man i Kolding, og, Men, ikke i Vejle. men ikke i Vejle. Og vi bruger selvfølgelig i Vejle. Ja. Så får de æblegren, fordi det er godt for deres tænder. Og Og så, de bliver røde der, hvor de spiser. Det kan også være, at de tisser rødt, men det er der altså ikke noget farligt i. Det er bare fordi, der er saft i. og, Så er der halm. ja, det kan de så ikke spise, eller det gør de måske, men det er ikke sådan spiseligt. Jo, det er det. Ja. Man kan godt spise det, men det er det- ikke det, der er blevet beregnet til at spise. Nej, det er dejligt varmt. Ja, det er det, de putter sig i. Ja, Pjuske. Ja, Pjuske, hun er et år. Et et halvt. Ja, hun har fødselsdag den 27. december. Ja, så kan I, hun er fra sidste år. Ja, det er hun. Nej, forrige år. Nej, hun er fra sidste år. Ja, det tror jeg. Hun er sådan fra sidste år. Sidste år, ja. Ja. Hun er i hvert fald et år, og så lige et par måneder der. Ja. Så når Pjuske, hun har meget ondt i maven, så får hun lidt havregryn. Ja. Ja, hun er selvfølgelig en pige. Hun er helt våd nu. Det er der, hun Det er fordi, putter sig ind nogle gange. ja, der kan hun gå ind. Der er en muffin. Der går hun ind, når mor støvsuger herude. Ja. Herude. Ja. Men til mad næste gang i... Stines hamster, Polly. Har jeg et hamster, der hedder Polly? Undskyld, Stines kanin, der hedder Polly. Ja, Den er også, prøv at se, hvis I lægger mærke til det, så har hun sådan noget meget pjusket pels. Det har Stines kaniner begge to. deroppe, og hende tager bagefter. Men næste gang, Rabbit are cool. så husk at se Stines kanin, Polly. Ja. Hej hej.